Hej, velkommen til. Mit navn det er Dennis Gemma 605. Velkommen til endnu en lille hyggelig video. Den her omgang, der er det en random game video med greenscreen og helt svindet. Jeg har fået sat lortet op, det er fantastisk. Vi skal spille et spil, der hedder Guns N' Robots. Det er gratis, og det er super awesome faktisk. Det er super fantastisk. Jeg kan godt lide det. Det minder meget om det her Robocraft, som I eventuelt muligvis har set inde på Brian's stream. Den eneste forskel det er, at i Robocraft, der bygger du din robot ud af alle de her firkanter og trekanter og hvad der nu ellers er af forskellige ting og sager. Men her, der designer du ligesom din robot ud fra nogle pre-made items, du kan købe her. Og sådan er det. Altså, princippet er stort set det samme. Men det er super underholdende. Det er et super lækkert spil. Det fylder ikke så meget, og det koster gratis. Det er det bedste. Jeg skal nok lægge et link til det ned under videoen her, så du kan finde det inde på Steam. Men ellers så kan du også gå ind på Steam, og så skal du bare søge på den, der hedder Guns N' Robots. Det er lækkert. Så er det bare to battle, baby. Og det er sådan, mens man venter, så kan man sgu lige sidde og hygge sig med et lille dejligt lækkert game af det her. Mens man sidder og bare venter på det her awesome battle skal gå i gang. Start game. Super, vi er allerede klar. Det er fantastisk. Så er det jo bare at give gas på det her. Og man er sådan 2-2 i det her. Stille og roligt. Og så gælder det simpelthen om at slage modstanderen. Og det er jo sådan, at man kan godt komme ud fra, at de her modstandere der, de er sådan lidt stærkere end en selv. Det her, det er jo det er den robot, man sådan starter med, når man ligesom starter på det her. Fuck, det var forkert. Det er også det der, jeg kender ikke banen. Slap af, sker der der? What? Okay. Holy shit. Jeg må lige slappe af, mand. Give me the goddamn chance her, ikke? Oh shit. Lige hjem her. Kom nu her for helvede da. Lad nu være med at løbe det. For fanden. Oh shit. Kom nu her, din spade. Man skal ikke stikke af. Så er der der. Helt starter der. Ej. Så er der også en her. Kom her. Sådan der, fik ham. Vi nipnappede ham. Det var dejligt, sådan der. Medium armor pack, sådan der. Det er smukt. Fantastisk, mand. Så skal vi bare lige op igen her. Og så ser der lige en camper deroppe der. Hvorfor kan jeg ikke komme? Hvordan fuck er han kommet derop? Oh my god. Oh crap. Kom nu her for helvede. Læg dig ned og dø. Ej, der er helvede der også, mand. Han er i undertal, ham her. Han er i undertal. Og den der. Vi fik en kill. Dejligt. Prøver vi lige at køre heroppe, så vi kan nipnappe et batteri herfra. Yes! Enemy battery stolen. I got it. Let's go. And deliver the motherfucker.
You cannot hit what you cannot see. Oh, go away. Deliverer. Sådan der. Enemy battery has been captured, man. Boom. Oh shit. I'm gonna die. Jeg kan ikke bevæge mig, man. Fuck, jeg er død nu. I am so dead. I'm dead. 240 coins. Lækkert. Mit navn, det er Dennis Gamer 605. Jeg håber, I kunne lide videoen, og jeg håber selvfølgelig, at I også kunne lide spillet. Det her, det er et awesome, awesome game. Jeg kan varmt, varmt anbefale det, hvis man er til sådan noget custom battle. Eller Robocraft, og så det her Guns and Robots. Helt klart et spil, jeg vil anbefale herfra. Godt, jeg også lige har lært at snakke dansk. Håber du kunne lide videoen. Husk at give videoen et like, hvis du kunne lide den. Ellers, så lad. Og selvfølgelig også gå ind og subscribe på kanalen. Tak fordi du kiggede med.